også. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Det er ikke det sådan. Så det er hårdt. Okay, jeg indrømmer, I har nogle mærkelige fag. I snakker sygt. Prøv det ord snak. Også, vi har relevante fag. Sport. Relevante fag. Relevante for hvad? Afsætning. Godt færdig. Okay, så selv værdi. Ja. Samfundsfag. Samfundsfag, det er okay, jeg ved det ikke. Matematik, det er vigtigt. Økonomi, okay, det er godt. Det er en fed studieretning, faktisk. Hvad er din studieretning? Er matematik fedt? Jeg har vand A, jeg har kemi A og fysik A. Hvor går det hen? Hvorhen? Hvad skal jeg tage? En ting. Hvad er det med du tager den der, ikke? Jeg kigger på vores klasse. Jeg kunne ikke fri. Vores det der sammen med vi er på X-klasse. Det er der på C. Jeg får... Hej Silje, jeg får 7 i engelsk, eller og 10 samfundsfag. Så kigger jeg på dem på X. De får 10-12 fag. Men jeg får dem op bedre end ham til det. Der er omvendt, at der får han i fysik 4, hvor jeg får 7-10. Lad os bare sige begge fordelingen. Får du en eksamen der? Ja, jeg får bare resten af livet der. Det er rigtigt. Hvad er det her, mand? Du har en vej, mand. Du skal så afslutte i anden. Her kommer det gule. Du skal så afslutte til anden del. Ja, Du har på en retning, ikke? Afslutte så først så. På 3 år. Nej, Så får du til at køre. Se første år, Nej, I kører kun i en side. jeg har med musik. Ja, jamen så bestemt, jeg kan også i anden og eller kan jeg tage det op til eller kan jeg Kører de jo altid? Hallo, alt det der, så får alle jeres matematik, fysik, kemi, økonomi. Normalt. Geometri og sådan noget. Det får en rigsing. Du får ikke geometri. Godt så. Går jeg på Østeks? Ja, det gør jeg. Derfor er matematikken ikke spille den op. Ja, matematik er ikke relevant. Som René vil sige, hvis de spiller nosserne her også. Philip, situationen vil gerne spille den op. Den må bare slå den ned. Hvor klæder I mig? Hvad laver du? Hvad fuck har jeg gjort? Slap af. Hallo, hvordan går det ind i jeres række? Det er nummer 2, de røver. Nummer 2, hvem ligger over jer? Det der, de tager 5. FC Valborg, men hvis vi vinder de sidste 2 kampe, skal vi godt komme op. Hvis vi vinder de næste 2 kampe, kan vi bare op. Stand til den tredje, ikke?